alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er og rydde på let i dag. Jeg filmer med min egen telefon, imens jeg er her. Så det er jo fantastisk. Jeg ved ikke, om I kan se mig lige nu. Så ja. Det kan også godt være, at jeg kommer til at filme, imens jeg traver. Så ja. Jeg tror også, min mor kommer til at filme lidt. Men ja. Finder man ud af. Jeg ved ikke, om I kunne se mig. Kan ikke. Ud af. Så ja. Der har været de andre, altså Bobs og Vicky. Nej, hun går ikke igen, så hun har jo ikke en. Hvem snakker du om? Oh, ja, min mor, hun står derhenne. Så ja. Peace up, A-town. Lady. Tak. Så ja. Så jeg tror, jeg har tænkt mig at filme igen, og da jeg nok kommer i trav. Så ja, ja. Bye bye. Nu vil min mor ikke gøre, at han sådan nogle røde og hvide bump, altså ikke et spring. Men du ved, så nu ser jeg lige rød af ham. Kom, lady. Dygtig. Men Jeg er nok ikke klar, det store, jo. Nej, det ved jeg godt. Men dem der. Igen. Hvor meget skal jeg på? Dog helt nye, jeg kunne redde dem to gange. Hvad til dem til at få? Men ja, okay, så er der. Jeg er så bag den jurist, som hun skulle have reddet i. Jeg har en halv time efter, så var det helt mudret. Så de har fandt ned en vandpapir for en dag af en eller anden hest på en ting, så ja. Har ryddet os på. Ryddebokser. Det er jo meget fint og fedt. Så nu er de sådan ud og meget lægge lige dernede, så vi kan komme ned og prøve. Nej, nej. Hvor er det med en ben? De er kun... Bum. Nej, læge. Nu bruger jeg lige mine fødder her, så jeg lige prøver, så jeg kan guide hende. Det er kun rydder med en hånd lige nu. Kom. Pas på, piger. Dygtig. Så ja, vi ses, når jeg begynder at trave. Jeg henter sådan set. Du var jo op sidste gang.